danske stat ejer 39,2% af Københavns Lufthavn, mens den australske kapitalfond Macquarie sammen med en kanadisk pensionskasse ejer 57,7%. Det er dermed de udenlandske aktionærer, der bestemmer. Og tallene viser, at SAS er presset, mens det går godt for lufthavnen. Siden de udenlandske ejere overtog magten i 2006, har de kunne trække omkring 11 milliarder kroner ud i udbytte.